Hej, jeg hedder Christina Christiansen fra Kreativ Akrylmaling. Jeg introducerer til dig i dag, hvordan du bruger en posketus, og jeg gør det, mens jeg får et grineflip. Ja. Han har været op mod en elmast. Nej. Onkel Kurt har været oppe i elmasten. Jeg bliver tit spurgt om hjælp til, hvordan pokker man kan lave tynde streger i et maleri. Og en af de aller nemmeste ting, det er i virkeligheden at bruge en akryltus. Og der er to gode løsninger på markedet. Det ene det er en posketus, og den anden er en Molotow-tus. De fungerer præcis på samme måde. Altså at du tager dem, du ryster dem rigtig godt. Nu er den her helt ny. Og så prikker du simpelthen tusen ned. Og så på et tidspunkt så er der kommet så meget maling ned, at du kan trække en streg. Sådan der. Så kan du simpelthen tegne med den. Og det der er fordelen med en Molotow-tus og en posketus, det er det her med, at du er vant til at bruge en tus i din hånd. Det er derfor helt ufatteligt nemt at tegne med en streg med en tus. Altså, fordi det er et redskab, du er vant til at bruge. Derfor. Men det fungerer altså præcis på samme måde. Ryst dem, dunk dem ned og sæt en streg. Sådan fungerer de begge to. Og hvad er så forskellen? Jamen, det er to forskellige mærker, som er konkurrerende. Og de har begge to, nu har jeg altså 3 typer af posketusser liggende her, men der er rigtig mange forskellige varianter af tusser. Altså helt op til nogle kæmpe store brede tusser. Og det er i begge serier, og det er bare 2 konkurrerende mærker. Forskellen er, at Molotow kan man selv tanke op. Du kan simpelthen tage de her tutter ud, og så kan du fylde ny maling ned i. Og det betyder også, at du kan skifte den her, hvis nu den ikke dur. Generelt synes jeg faktisk, at selve det du skriver med, der synes jeg, at Molotow har det med at blive lidt mere slidt, lidt mere hurtigt, og en posketussen typisk har. En af posketussens ulemper er så derimod, at jeg synes, at de tværer hurtigere ud. Når du har malet dit maleri færdigt, vil jeg anbefale, at du lukker det med sådan noget slutlak her. Og det man godt lidt kan risikere, det er, at posketussen flyder ud. Hvis du sprayer det her forsigtigt, så vil du slippe afsted med det. Hvis du laver varnish, hvor du maler hen over det, så er min erfaring i hvert fald med posketusser, at det løber ud. Posketusser holder ikke helt så godt, synes jeg, som Molotow. Molotow fik en stor stjerne hos mig en dag, hvor jeg lige havde lavet et maleri færdigt, og havde lavet nogle afsluttende finesser på mit maleri med Molotow-tussen. Og så stillede jeg maleriet udenfor, og det begyndte at regne. Og så tænkte jeg bare, shit mand. Det havde altså regnet 1 minut eller 2. Og jeg løb ud, og der holdt det altså. Og det var jeg meget overrasket over. Det tror jeg simpelthen ikke, at min posketus havde holdt til. Så der fik Molotow sådan en stor stjerne hos mig. Det den ikke får stor stjerne med, det er, at filttutten i den har det med. Lige pludselig så dur den ikke, eller så bliver den meget flænset i stregen. Og det er jo træls. Når du vælger din tus, så skal du også kigge på størrelsen. Der er det, der hedder PC. PC 1M, PC 3M, PC 5M hedder det på posketussen. Du kan godt se, når de ligger her ved siden af, at de er større og mindre. Dem, der er nede i posketussen, helt nede i PC1, den har det med at strinde lidt, når du skriver med den. Jeg anbefaler, at du, hvis du køber en type posketus, at du køber den, der hedder PC 3M. 3 mm. Men det er det her princip, og de findes i alle mulige slags. Nu er det her ikke et særligt godt eksempel. Også en gammel tus. Men de findes i alle mulige farver, og selvfølgelig i sort og hvid og grå, som jo er de klassiske at starte ud med.
Så svaret omkring tynde streger er, at den nemmeste løsning, altså den ultimative nemmeste løsning, det er at bruge sådan nogle tusser her. Og der er de her forskelle mellem Posca og Molotov. Altså, at Molotov kan tankes op, det kan Posca ikke. At jeg synes, Molotov holder lidt bedre. Det er bare min personlige erfaring med det. Det kan være, det skifter. Det udvikles jo også hele tiden på det. Og at Posca bliver sådan lidt mere, altså det bliver lidt nemmere udvasket eller tværet ud end Molotov. Til gengæld synes jeg, at filtgylderne i Posca generelt er bedre, end de er i Molotov-tusserne. Så det er sådan lidt hips-haps, hvad man er mest til. Og helt generelt, så ligger det altså meget tæt på hinanden, så jeg vil også i den grad kigge på, hvilke typer af priser der er på de forskellige produkter, og så tage det, der er billigst, så du får mest for pengene. Og så prøv dem af mod hinanden. Altså køb 2 sorte, og se dem op mod hinanden. Hvordan tørrer de op? Hvordan synes du, de er at arbejde med? Så du reelt har noget at sammenligne med. Og så husk, at når du lukker et maleri, du har brugt de her tusser på, så bruger du en spray. Du maler ikke varnish henover, for du risikerer at svære det hele ud. Og når du sprayer den her på, så er det ligesom at spraye med en hårlak, mindst 30 cm fra lærredet, og gør det sådan forsigtigt, altså særligt forsigtigt, når du har brugt tusser. Så du måske giver det, i stedet for at du giver det en ordentlig omgang, så giver du det nogle få tynde spraylag. Så risikerer du ikke, at det løber ud. Det er brandærgerligt, når man er færdig med maleriet. Det er ikke lige det, man har lyst til. Og så giv den gas. Og så er der nogen, der har den der med, det er snyd at bruge tusser. Nej, prøv at høre, det er en teknik. Hvis det færdige resultat er, som du gerne vil have det, ja, så klap dig selv på skulderen, for at du har fundet en nem måde at gøre det på. Den ultimative løsning er jo, at du finder nogle måder, som gør det nemt og sjovt at male. Det er i hvert fald min holdning. Altså, der er ingen grund til at gøre det sværere end højst nødvendigt. Og du kan også sagtens lære at lave tynde streger, det er også noget, jeg underviser i. Men jeg vil bare gøre det meget tydeligt for dig, at der findes en meget nem løsning. Og det er Posca eller Molotov-tusser. Så bare sæt i gang, giv den gas, og har du lyst til at lære endnu mere hos mig, så meld dig ind i maleskolen, og jeg vil love dig for, at du får så mange videoer og så meget inspiration, hvor du ser mig male trin for trin, at det helvede kunne have været rigeligt. Rigtig, rigtig god malelyst. Jeg håber, du har lyst til at kigge ind forbi maleskolen, og hvis du er med, jamen, så dribbel ind og kig allerede i dag.